Det er frøerne og tudserne, der er gået i gang med deres parring, og hannerne de sidder og kvækker. Og det er den her årstid, hvor man skal ud og finde ud af, hvad for nogle padder man har i sit område, fordi det er faktisk nogle gange nemmere at kende forskel på deres stemmer, når de sidder om foråret og kvækker, end det er at se forskel på dem, når man fanger dem. Nede i den her sø, der er der hovedsageligt skrubtudser, og jeg har fanget en her. En flot han. Jeg gør lige hænderne fugtige. Padderne har ikke så godt ved, at man tager dem op med tørre hænder. Deres hud tager skade. Skal vi se. Nogle gange kan man faktisk få dem til at sige en lyd, når man lige tager fat i dem. Og det er fordi, det her det er en han. Man kan kende den på de store, kraftige skibberskrækkearme, den har heroppe. Og den er i øjeblikket på jagt efter en lækker hund. Og når den finder hunden, så sætter den sig op på ryggen af hende og holder fast med de her skibberskrækkearme. Det er derfor, hanneren siger en lyd, når man tager fat i dem. Det fortæller altså andre hanner, at det ikke er en hund, de har fået fat i. Det er hannerne ikke spor interesseret i. Når de har fået fat i en hund, så gælder det om at holde godt fast. Den stærkeste får lov til at parre sig. Og de andre hanner prøver altså på at vælte den af. Det virker lidt som sådan en ridderturnering, hvor de vælter hinanden af hesten. Forskellen er bare, at i det her tilfælde, der hesten, det er også prinsessen, hvis gunst man vinder, når man holder godt fast. Og for at få ordentligt fat i en prinsesse, så gælder det om at være den første, der kommer til. Det er tit den, der kan holde fast i længst tid. Så de sidder et sted med godt overblik og holder øje med, om der ikke snart kommer en stor hund kravlende op fra skoven, hvor hun har ligget hele vinteren. Og et af de bedste steder med overblik, det er ude på vejen. Så derfor så ser man her i foråret rigtig tit flade skrubtudser og frøer, der ligger på vejen. Det er altså hanner, der sidder og holder øje med hunderne, men glemt at holde øje med bilerne. Det er ikke altid det er smart at være den, der sidder i forreste række, når forreste række det er en trafikeret vej. Han vil gerne slippe her, han vil gerne ned i søen igen. Jeg skal huske at vaske fingre, fordi han er godt giftig. Og det er faktisk derfor, at der hovedsageligt er skrubtudser her i søen, fordi der er også mange fisk. Og fiskene de spiser ikke æggene, som bliver lagt, men haletudser, når de kommer ud af de almindelige frøer. Men skrubtudsen er giftig, og det er dens haletudser også. Så den kan fint klare sig hernede. Dens haletudser svømmer livligt rundt, og fisken de risikerer faktisk at dø, hvis de spiser bare en enkelt stor haletus. Og det er dem her, der bliver til haletusserne. Jeg skal prøve at se, om jeg kan få fat i det. Et ægbånd. Det er nemt at se, det er skrubtudsen, der er lagt der. Den ligger der i bånd. Frøerne ligger der i store klumper. Og de sorte ting ind i, det er æggene. Det er slimet, der sådan opfører sig som en slange her omkring mig. Det er æggehviden, der er svulmet op til sådan en slimet gelélag, som beskytter æggene, indtil haletusserne er parat til at komme ud her om en måneds tid. Og heldigvis så er det stadigvæk sådan, at selvom frøer, ligesom krybdyrene, er blevet totalt fredet i Danmark, så er det lovligt for skoleklasser og til undervisningsbrug gå ud og fange nogle haletusser, tage dem med hjem, se den her fantastiske forvandling til frøer og tusser, og så tage dem med ned og sætte dem ud i søen igen. Det gjorde man dengang jeg var dreng, og det må man heldigvis stadigvæk, selvom de er fredet. Det er en helt, helt fantastisk forvandling, de gennemgår. Jeg vil sætte ham her ud. Han trænger efter den her oplevelse til at fange en stor, fed hund og få lagt lige far til nogle haletusser.